Hej, jeg hedder Birte Dahl, og jeg er en numsefisk. Dette er programmet med mig og min lille grønne dinosaurus. Kunne I høre, hvor den la-la-la? La-la-la, det er jo noget, som folk godt kan lide at udstøde, når det er. Og lille grønne dinosaur, du hedder jo Lala. Hvorfor hedder du Lala? Fordi jeg altid Lala. Ja, det siger du jo godt nok. Men er der noget bag det? Og hvad er der bag det? Jamen det er fordi jeg altid Lala. Så er det så sjovt at være en Lala. Kan du forklare mig, hvorfor du godt kan lide at Lala? Ja, fordi Hvorfor? jeg altid er så glad. Hvorfor er du altid så glad? Fordi jeg er en lille Lala. Jeg tror ikke på dig. Inderst inde er der noget sort. Jamen det er jo ikke for sjovt at sige. Du lugter jo, jeg kan lugte. Så fucked. Jeg er syg i hovedet. Hej Daniel. Hej. Du er altid så sjov, når du ryger, fordi du gør sådan noget sjovt nu. Hvorfor? Du skal kraftedeme ikke se på mig ryge. Ja, så kan du lære det. Ja, det er mig igen. Hvorfor græder du? Daniel slog mig i hovedet med sin albue. Daniel har lavet en hjemmeside om mig, hvor der står, at jeg er en numsefisk. Hvordan tror du, jeg har det med det? Jamen, han slog mig jo. Ja, det havde du sikkert også fortjent. Hallo, røven, Birte. Ej, du skal ikke sige luk røven. Luk nummeren. Nej, luk popoen. Popoen, så. Skal vi synge en lille popo-sang? Okay, popo. Gider du så holde denne her? Popo. Man kan godt se popo. Lala er mit navn. Popo. Popo. Daniel lukker på mig selv. Må jeg skrive til ham? Ja, det må du godt, for du er et må. Nej. Jeg se dig kysse det, det er ulækkert. Ej, hvor har han fået kort grimt hår. Ja, det er faktisk rigtigt. Ja, det må. Nej, det var ikke det, jeg skulle synge. Jeg skulle sige skinke på dåse, det kan vi ikke sutte på. Det er så ulækkert. Ja, det er for det skinke på dåse. Den lille prut. Bøvs. Jesper H, han giver Ejgilde sådan nogle dødstrusler ind på nettet. Han giver også Det er så sygt i hovedet. Skal vi sende en sang til ham? Skrev du til ham? Nej, Jeg skrev. det synes jeg ikke, for han lugter af tid, så jeg vil ikke bruge tid på det. Hør du vel? Nej, annullér den lige igen. Prøv lige at annullere den igen, det kunne være sjovt. Bare lad være med at skrive til ham. Okay, det gør jeg så. Men det er fordi, han slog mig lige i hovedet. Det er fordi, at Daniel er farlig. Daniel, du er farlig. Han er en voldtægtsforbryder. Han kunne sikkert også være fri. Han er letterlig og Ja, han er så. letterlig. Meget tis.
Jeg har allermindst lyst til en vaffel af alting lige nu. Og jeg kan ikke gøre for det, men den der vaffeltrang, den har bare været helt anden. Camilla, hun er her for at nedsætte min trang til vafler her. Men, jeg ved ikke.